Fuck mig. Fuck, der er også bare en hacker i Meetup. What the fuck, hacker i Meetup? Hate this guy. Det er det, jeg gerne vil påstå, at det man kalder for sat. Respekt ham her, Louis. Han hacker fucker hårdt, mand. Jeg er lige i Meetup. Jeg vil spække, hvis jeg ikke var. Jeg er død. Han hacker så hårdt, Louis. Battler. Louis, der er 95. Skal man bare få sådan 30 blocks? Og det er der, hvor jeg siger Battler. I hate this kid. Jeg forstår ikke. Delay Battleline Premium, og så er ingen host. Altså, what the fuck? Hvorfor siger de ikke sådan på dagen, at de har tænkt sig at delay Battleline Premium? De skulle godt have sagt det sådan 3 timer før. Fik du hacker? Nej! Det kan jeg jo ikke, mand. Han går bare... Jeg kan... Han tog bare lige cheeky på os. Nej, du skal se det her, mand.